lave en tur, hvor vi beskriver, hvad der sker? Ja. Så kom med. Ja. Hvad skete der i sidste uge? Der var ikke nogen vlog. Og det kommer garanteret til at ske igen. Men i sidste uge, der var jeg i Slovenien for at lave et job. Jeg var nede i Bovik for at filme en skydiving camp, en adventure boogie, som de kalder det. Så jeg har ikke rigtig mulighed for at få filmet noget. Internet i Slovenien er ikke det samme, som vi kender det herhjemme. Så der var heller ikke mulighed for, at drengene kunne sende materiale ned til mig, så jeg kunne få klippet noget sammen. Så sådan går det en gang imellem. Det er nok ikke sidste gang, det kommer til at ske, desværre. Jeg tænker, fordi at jeg heller ikke har fået filmet så meget af det nu her, så vil jeg vise lidt fra det job, jeg har været på. Og så har drengene sgu været lidt vilde ude i skoven i søndags. Der har været en gruppe afsted i Safhaus, som også har været lidt vilde. Der begynder altså at blive smidt nogle tricks ude i skoven. Det bliver lidt underlig vlog, fordi der kommer... Der er ikke så meget ude for skoven, men det er sikkert fint. På mandag, der tager vi til X-Trail i Haderslev. Og det er jeg sikker på, at vi nok skal få en masse godt ud af. De har bygget om dernede, så det er meget spændt på. Det glæder jeg mig til. Så på mandag, der skulle vi meget gerne mødes en stor flokke 5 KF'ere i Haderslev. Så hvis du har lyst til at joine og deltage her i vloggen, så kom til X-Trail mandag eftermiddag. Yes, godt. Lad os op til det. Lad os op til Bovec i Slovenien. Han er kommet ud, ja. Og kommet ud her. Ja. Hvor dejligt. Goddag. Goddag. Oh. Der var den næsten, mand. Hvad? Det kan du gange med cirka 1600 eller sådan noget.
Nå, men altså, hvis en smule udeblivelse gør, at man sådan på den måde eksploderer, skal vi så forvente, at Kenneth Cole, han er i eksil, eller hvad? Smider du lige no-hander der? Ja, nej, bare one-hander. Bare one-hander? Men jeg kan godt tænke mig lige at få den her tog ind igen, det her. Fuck. Jeg bliver lige stående her lidt, tror jeg. Jeg gør det.